Første gang jeg møder Bjørn, der ligger han i et buskads ude på Amagerfælled. Han lever sammen med sine få ejendele, som er noget tøj og en sovepose, noget mad. Bjørn han er meget sky og afvisende i kontakten til at starte med, men igennem det næste år, så kommer jeg ofte og besøger ham. Jeg har noget mad med til ham, en gasbrænder og noget tørt tøj. På et tidspunkt så synes jeg, det er uværdigt, at den måde, han lever på. Så i samarbejde med kommunen, så køber vi et telt og får ryddet området, sådan så han kan flytte ind i et telt og på den måde få en bedre tilværelse. Bjørn han indvilliger i, at han nok skal prøve at sove i teltet, men efter 3 dage, hvor han ikke har sovet i det, så brænder han det af og forsvinder. Jeg ser ikke Bjørn i et stykke tid, men så ringer de fra et hospital og siger, at Bjørn er indlagt med et brækket ben, fordi han er blevet kørt ned. Bjørn har bedt hospitalet om at ringe til projektet udenfor, fordi at vi er de eneste pårørende, han har på det tidspunkt. Og jeg tager ud og besøger ham. Bjørn han ligger og har godt af omsorgen og nyder også at få noget varmt mad. Han fortæller mig om sine drømme, og en af hans store drømme er at få en lejlighed. Hans psykiske sygdom er stadigvæk så stærk, så han kan ikke beslutte sig for, hvad han skal. Så det ender med, at han bliver udskrevet til gaden igen. Heldigvis så har vi fået så stærk en relation, så han ikke er fuldstændig afvisende længere. Og den dag i dag, der hjælper vi ham stadigvæk med mad og omsorg og skadesreduktion i hans liv på gaden.